Newland WD2, det er den scanner, jeg har på hånden her. Og så vil jeg lige kort vil fortælle lidt om, hvad der er specielt ved den. Hvorfor skulle man måske overveje at købe den som sin næste trådløse scanner? Fordi trådløs, det er lige præcis det, den er. Egentlig er WD2 bare en Bluetooth-scanner. Ligesom en anden Bluetooth-scanner, der snakker trådløst hen til tablet, hvad som helst. Det, der gør WD2 specielt, det er, at den sidder på ryggen af en handske. Så når man køber den, er der nogle varenummer, man ligesom skal være sikker på, at man har med. Men i bund og grund, scanner og handske, det sæt sammen af det, der laver magien med det her produkt. Hvis man lige flytter mig over her, så kan I se, at på handsken er der en lille blå knap. Det er den, der trigger scanneren. Så det øjeblik, at jeg trigger, jeg håber, I måske kan se, at jeg trykker her nu. Og så kan vi se, at jeg scanner. Så det med, at, hvad kan man sige, men når man bruger WD2, så har man hænderne fri. Nu har jeg til den her demo valgt at koble den til et andet Newland produkt, WD1. Det er ikke nødvendigt, at man bruger den sammen med den, men det her det er bare for at illustrere, at man altså rent faktisk kan gå rundt med hænderne fri og arbejde. Så hvis jeg går rundt og scanner, jeg kan tage den næste pakke her og scanne her og lægge den over her, og jeg kan tage den her rulle og lægge over her, og det hele det kommer bare ind på den her Android device, som jeg har på armen på den anden hånd. Så hvis du godt kunne tænke dig at få hænderne fri, mens du går og scanner, så er WD2 virkelig værd at overveje. Scanneren i sig selv er en 2D-scanner, det vil sige, at den både scanner 1D og 2D. Så vi så lige her, at jeg kunne scanne den her QR-kode. Jeg scanner det super nemt. Jeg kunne også scanne en 1D-kode. Det var super nemt. Det er ikke en long-range scanner. Der findes en mid-range udgave af den her scanner. Jeg oplever faktisk, at standard range udgaven er ganske fin, og de kunder, der bruger dem, er rigtig glade for dem. Så der er nogle ting omkring det, som man skal være opmærksom på, og det er, at hvordan lader man det, og hvordan køber man det. Fordi vi har her ovenpå handsken, der har vi scanneren siddende. Så scanneren i sig selv, det er sådan set bare den her. Så bestiller man bare en WD2, så får du den her scanner og niks weiter. Så uden noget handske og noget ting til at lade op med, så kommer du ligesom ikke så langt. Den sidder rigtig nemt nede i den her. Den har på bagsiden nogle små connectorer, og der er magnetisme i, så det vil sige, når den sidder på handskeryggen, udover der sidder en elastikstrop, så er der også magneter, der er med til ligesom at holde den på plads. Så den sidder trygt og godt, men samtidig stikker den ikke længere op på hånden end højst nødvendigt. Hvordan lader man den så? Ja, det kan man egentlig gøre på to måder. Den billigste måde at gøre det på, det er ved at tage det magnetiske USB-kabel, som man kan købe til. Man vælger, hvad man gerne vil. Det er simpelthen sådan en lille connector, hvor man lige swapper på, og så sætter man den i sin USB-lader eller et eller andet, så kan man lade den vej. Med det her kabel kan man også tilslutte den computeren, hvis man vil lave noget speciel programmering af den. Så det kan faktisk være et ret tilbehør, hvis man skal arbejde videre med scanneren. Men de allerfleste vælger at købe en cradle. En ladet charging cradle. Der er plads til 2 scannere i. Og man kan se, at den har lidt den samme effekt med det her magnetisme. Det vil sige, når man lægger den i, så sidder den bare super fint. Der er plads til 2 scannere i en cradle. På bagsiden sidder der en metalplade, som hvis man skruer den af, vender den på den modsatte led, sætter de her cradles sammen, så man kan serieforbinde de her cradles, så kan man for eksempel lave sådan, så man lader 8 scannere med en strømforsyning, og det er faktisk skidesmart. Men en cradle er altså til 2 de her scannere. Vigtigt omkring handskerne. Egentlig skal man være bevidst om, at handskerne på en eller anden måde er jo betragtet som en sliddel. Så det kommer meget an på, hvad dit miljø er, og sådan nogle ting og sager. Så skal du forvente, at der skal udskiftes, før scanneren skal udskiftes. Men handskerne fås i 2 forskellige størrelser. Der er en large og en small medium, og så er der højre og venstre. Så det vil sige, at der er 4 forskellige, kan man sige, handskestørrelser eller handsker at vælge imellem. Newland sælger dem i 5-pak. Så det er den måde, vi også har dem stået på.
Hvis man gerne vil i gang med at prøve det, så kan vi også godt finde ud af at sælge dem enkeltvis. Det bliver en lille smule dyrere, end at købe dem i en pakke med 5. Så. Men WD-2, en virkelig, virkelig interessant scanner, hvis man gerne vil have hænderne fri. Så giv det en overvejelse, men klø på.